Det er fantastisk. Det er det, vi har ventet på i 8 uger, tror jeg det er. Så det er så dejligt at være i gang igen og se drengene og spille noget fodbold, fordi det har jeg godt nok savnet. Den er ekstatisk. Altså, der er bare pivhammerende godt humør over hele linjen, og der er sjov og dans og det hele. Fordi det er ligesom, når køerne bliver sluppet løs på græs igen, eller hvad det man siger herovre i Jylland. Fordi folk er bare mega glade og har godt humør og god energi. Det er bare dejligt at være i en gruppe og være en del af en gruppe. Så de er kommet tilbage med et rigtig stort smil på læben og et eller andet sted ydet på rigtig god vis. Så det håber vi, det fortsætter. Det er dejligt at være tilbage.